I sport, der kan du vinde vilde præmier. Du kan vinde flere millioner af kroner. Du kan vinde fede biler. Du kan vinde flotte pokaler. Men du kan også vinde en ko. I weekenden, der vandt den 19-årige dansker Holger Rune sin første store tennisturnering. Og derfor skulle han selvfølgelig belønnes med nogle vilde præmier. Han vandt lidt over 600.000 kroner og en lækker BMW. Men der var lige et problem. Og hvad er det? Er det, at A. Holger Rune slet ikke har noget kørekort? Er det B. Der var ikke noget benzin på bilen? Eller var det C. At bilen var gået i stykker? Det rigtige svar her, det er A. Holger Rune har slet ikke noget kørekort. Kæmpe stort tillykke til Holger Rune med præmierne og selvfølgelig også turneringen. I dag, kære venner, der tænker jeg simpelthen bare, at vi starter med at finde en vinder af en klubben t-shirt. I skulle kommentere den sidste YouTube-video, og jeg står med jeres kommentar her. Jeg scroller op, jeg scroller ned, og så lander jeg simpelthen på Mathias H. Du får simpelthen en klubben t-shirt, så jeg kommer til at kontakte dig i kommentarfeltet, og så får vi den her sendt hjem til dig. Så fik vi styr på det. Til sidst i den her video, der kommer jeg til at fortælle jer, hvilken turnering, der har de allerstørste pengepræmier. Men før jeg gør det, så har jeg fundet nogle af de skøreste præmier i sport. Vi skal en tur til Bretagne i det nordlige Frankrig. I Frankrig, der er de kendt for cykelsport. Og det er også her, den skøre præmie bliver givet. For i det franske cykelløb, Troboléon, der er der mulighed for at få en lille pattegris med hjem. Men det er ikke vinderen af løbet, der får den. Det er til gengæld den højst placerede rytter fra området Bretagne, der får lov til at tage den nuttede pattegris under armen. Og fra en lille pattegris, der stryger vi videre til et andet dyr. Vi skal en tur til USA, nemlig den bedste amerikanske fodboldliga NFL. Hvert år bliver der spillet NFL-kampe til Thanksgiving. Det er en amerikansk helligdag, som flere amerikanere de fejrer. Og til Thanksgiving, der spiser de noget helt specielt. Men hvad tror du det er? Tror du det er store klistrede burgere? Er det kalkun? Eller er det tomatsuppe? Det rigtige svar, det er kalkun. Og den bedste, eller de bedste NFL-spillere på Thanksgiving, de får simpelthen et kalkunlår som præmie for en god kamp. Mums. Og nu, der tænker I måske, Jonas, det her, det kan da godt blive endnu vildere. Og ja, det kan det godt. Alpine skiløb, altså skiløb, der foregår i bjergene. Her der er der store traditioner med at få levende dyr som præmier. I Finland, der kan du vinde et rensdyr. Og nogle steder, der kan du også få fornøjelsen af at vinde en rovfugl. Tilbage i 2005, der fik skiløberen Lindsey Vonn mulighed for at vælge mellem en pengepræmie på $5.000, som svarer til omkring 35.000 kroner, eller en ko. Og hvad tror I så, hun valgte her? Tror I, hun valgte en ko eller penge? Hun valgte da selvfølgelig en ko. Og det kom ret meget bag på arrangørerne af turneringen. Og det viste sig faktisk, at koen den var langt mere værd end de 35.000 kroner. Så det var jo en ret fed præmie alligevel. Det her, det var de helt skøre præmier. Men al den her præmiesnak, den har også fået mig til at tænke på, er der egentlig forskel på mænd og kvinder, når det kommer til præmier? Der kan være forskel på den løn, de får. Men flere sportsgrene, de har faktisk allerede en lige fordeling af pengepræmier. De fire største turneringer i tennis, som for eksempel Wimbledon, de har givet fuldstændig de samme moneter til vinderne, uanset køn, siden 2007. Og i golfturneringen Australian Open, der bliver der skrevet ligestillingshistorie. For i år, der bliver pengepræmierne delt fuldstændig lige mellem mænd og kvinder. Men det er i fodbold, vi ser de allerstørste forskelle. Hvis du vinder FA-koppen, som er en pokalturnering i England, så modtager kvinderne 220.000 kroner. Og hvis det er mændene, så modtager de hele 16 millioner kroner. Men fra næste år, der vil kvinderne modtage langt flere penge, end de gør nu, fordi der har været alt for stor forskel. Nu, der skal vi have fundet ud af, hvilke sportsturneringer, der giver de allerstørste pengepræmier. På en tredje plads, der har vi den største internationale fodboldturnering for landshold. Nemlig verdensmesterskaberne i fodbold. I turneringen, der kæmper holdene om pengepræmier for mere end $576 millioner. Altså omkring 4 milliarder danske kroner. Det er Brasilien, der har vundet VM flest gange. Og hvis Danmark de vinder VM i Katar til vinter, så kan der være en ordentlig røvfuld penge at hente. Ja, men hvad med andenpladsen? Her der går det stærkt. Rigtig stærkt. Det er nemlig Formel 1, hvor danske Kevin Magnussen også kører lige nu. Så hvis du kører hurtigt og vinder rigtig mange løb, så kan du fordele i de helt op til 5,6 milliarder kroner, som racerkørerne de kan tyre ned i lommerne. Det kan du altså købe rigtig meget penge for. Så mangler vi bare førstepladsen, og den kommer her. På førstepladsen, der har vi turneringen over dem alle, som også lige nu er i fuld gang.
nemlig Champions League. Det er den største turnering for de europæiske tophold. Her er der rigtig mange penge at hente. Holdene de har mulighed for at fordele en pulje på næsten 10 milliarder kroner. Det er Real Madrid, som har vundet turneringen flest gange. De har nemlig løftet den 25 kilo tunge pokal hele 13 gange. Og måske så kan de ende med at vinde den igen. For lørdag den 28. maj, der møder de nemlig Liverpool i finalen. Og apropos pokaler, hvor mange trofæer så du i den her klubudsendelse? Prøv at skrive det ned i kommentarfeltet, og så er du med i lodtrækningen om en klub-t-shirt.